Ja, jeg tror, der er en grund til, at vi er her. Mm. Jeg tror, det er vigtigt, at vi er her. Mm. Ja, fordi du tror, vi er de gode, eller hvad? Og så når hans far blev skudt i morgen. Er vi så stadigvæk de gode? Jamen, det var op til os at sørge for, at det ikke sker. Hvad med alle dem, der ligger begravet lige her? Ja, så vi gjorde bare vores arbejde. Det har de ikke bedt om. De er bare født her. Altså, hvad fanden vil du have, jeg skal sige? Der er ikke nogen speciel grund til, at vi er her. Det er bare dig og mig lige her. That's it. Yes, Alex. Du klarer det fint. Vi klarer den sammen, os to. Okay? Jeres ven ikke, han er fin, han ikke kaster op i min taxa. Jeg bliver meget sur. Jeg siger det med det samme. Han er fra Rusland. Det er det sjældent, de kaster op. I Rusland, kaffe, det bihud og hukur, maste, paste, sak. Nefren var to, hashan, jeg tog det, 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 نفرین با تو فامیلات در اوتیش جهانم بسوزی با من حرف میزنی روسی پست ها؟ من نراده ای تو رو از دهن گندی داد بیرون میکش و به نزدیک در این درخت آویزان میکنم ای میکنی؟ تو رو میکنم خودتو میکنم کسافت احمق بشور کسافت پوفیوز مردی که احمق میکشم مردی که بیشور ستاپ بیلن جا استاپ استاپ کجا؟ تو رو مردی که احمق روسی قشن تو رو میکشم تموم فامیل تو رو بس کش مردن کردی بیرون بیا اینجا بیا دلو در رکتیت دی گود نوک مرکه لیت می ایما هن کن موسکی ایکه فینه ده تو رو ایکه ادرسن ده اسورت فر هم Mina? Ja? Hvornår er det din fødselsdag? Den 13. maj. Det er om 2 uger. Ja. Hvorfor? Ikke noget. Vi øver mere dansk. Okay. Hvad Tim her? Tim? Nu åbner du din mund, forstår du? Altså, Tim er ikke her. Hvad hedder du? Simon. Så passer bare klubben her, ikke? Skal du have, Simon. Nu lukker du den her klub her, ikke? Forstår du? Så kører vi en lille tur. Kom. Kom nu med dig! Hvor er Tim henne? Ha? Kig på mig. Hvad siger du? Jeg fucking knipper din kæreste, dræber din hund og hele din familie, forstår du? Hvor pengene, siger du til mig? Kig på mig! Hvad? Hvad? Jeg spurgte, at han nejlede i Greve. I Greve?